Nu qeqqaniippoq illorsuaq inuunerissaavik Steno kalaallit nunaat. Illorsuaq inuunerissaavik Steno pilersinneqarpoq naalakkersuisut nuu Nordisk Frontilu suleqatigiinerani. Inuunerissaavik Stenumi suliatta siunnertaraa inuit diabetesimi nappaatillit imaluuniit allani inoriaatimikkut peqqiilliutitini atuaqartut soorlu aakoqaffattoorneq puallunneq naarlunernaalaani diabeteseqarneq ilaalu ilangullugit taakkunani ajunginnerpaami katsorsarsinnaalluit ikiorsinnaalluillu sumiikkaluarpataluuniit nunatsinni. Huset her, det er tegnet af Friis og Molde arkitekter, og Permagreen har været totalentreprenør på opgaven. Og jeg synes selv i hvert fald, at vi lykkedes med et meget, meget smukt hus. Målet og ønsket var at skabe en moderne bygning, som tager sit udgangspunkt i den grønlandske bygningskultur. Og det kan man jo tydeligt se, ikke mindst med trækonstruktionen. Og hvis man kigger rundt i byen, så er træbygningerne jo en del af billedet her i Nuuk, også fra tidligere tider. Steno er et livsstilscenter, så tanken har været, at det skulle være mere end bare en moderne bygning i byen. Det skulle være en levende bygning, der også opfordrer og motiverer til liv og bevægelse. Det har været vigtigt at skabe nogle udearealer, der hænger sammen med bygningen. Og vi har kigget ind i, kan man sige, den grønlandske bevægelseskultur, og det er der kommet en hoppestensbane ud af her uden for huset, som bliver tegnet, kan man sige, op ligesom en silhuet af Grønland. Ved siden af hoppestensbanen har vi et aktivitetsområde, der bliver udformet ligesom en street basketbane. Aktivitetsområdet er tænkt som en forlængelse af den indendørs træningssal, som kan bruges til at træne patienter, kan bruges til street basket, til dans, til kulturelle arrangementer. Altså, det har været vigtigt, at vi prøver at skabe et ikke alt for kedeligt indre af Steno, men det er et levende indre. Patienterne har været meget i fokus igennem hele indretningen. Så har vi talt rigtig meget med patienterne om at nedtone det her typisk kliniske, hvor at lyset er meget sådan stærkt og der er meget hvidt på væggene, og så prøve at gøre det varmere. Så får vi så spurgt patienterne, jamen hvordan ser I indretningen for jer? Hvordan føler I jer trygge? Og hvad synes I et moderne sundhedshus skal kunne? Patienterne de sagde, jamen det der gør os trygge, det er jo først og fremmest den grønlandske natur. Møblerne minder om fjeld og sten, og farverne har vi fra blomster og hav, og ja, kan man sige, hele den grønlandske natur prøver vi at indkapsle. Qilanarpugut maani illutaatinni tikilluaqqunissassinut quyanarlu isiginnaarassi